fællesskabet. Et fælles fundament bliver dannet her. Mod, lyst, dygtighed, evnen til at ville. Verden er stor, det ved vi nok. Viden er vigtig, lad hvad du kan. Brug den fornuftigt, hold hovedet koldt. Vi skriver ABC og tæller 1, 2, 3. Kridt, tavle, iPad, blyant og papir. Alle er en af mange, ingen er alene. Vi løfter i flok og skaber fælles ånd. I så stort tillykke med skoleloven. Går efter samme mål, suger viden til et os. Vi kan synge, danse, hoppe og grine, græde alene. Skrive, læse, lytte, lære. Vi får alting til at ske. Inspiration.